Helt grundlæggende, der synes jeg jo, at Klikfilm har været meget lyttende til vores ønsker og forstående i forhold til den måde, som vi så vores virksomhed på. Også at det er også noget med følelser at gøre, når man laver sådan en film, som gerne skulle vise virksomhedens kultur og ånd, og det er jo Michael fuldstændig forstående for, at han ramte jo sådan set 100% i plet. Og det er jo sådan i dag, når vi ser filmen, så får vi jo stadigvæk, selvom at jeg personligt har set den rigtig mange gange, for at stadigvæk gås uden at se den. Altså i forhold til fotografens arbejde har vi været meget tilfredse, og det var også overrasket over, hvor som man kalder det i vores sprog, sådan, altså finishen og patentlige arbejde, altså akkuratesse. Det betyder meget ved Ideal kom over vores produkter, og det var fotografen også for Klikfilm. Det passede 100% ind i den kultur, som vi har, så det var virkelig håndværk af bedste klasse, det var det. Det er jo klart, at med det resultat, som vi har fået i forbindelse med den her film, så kan vi ikke andet end at anbefale Klikfilm til andre virksomheder. Hvis man skal bruge et filmselskab, så er Klikfilm absolut et godt bud på det.